Velkommen til første del i Windows 2003 Terminal Services serien. I denne del vil jeg vise, hvordan vi installerer Windows Terminal Services og hvordan vi installerer Terminal Services Licensing. Jeg har forberedt en Windows 2003 server. Det vil sige, at jeg har installeret Windows 2003 server operativsystemet. Jeg har installeret de nyeste opdateringer fra Windows Update. Jeg har konfigureret driverne til hardware med videre. Og det er det eneste, jeg har gjort. Næste punkt er så at få tilmeldt min kommende terminalserver, som har navnet Pluto, til mit domæne. Og mit domæne hedder testdom.dk. Så jeg er gået ind på fanen Computer Name i System Properties, og her klikker jeg på Change, og Computer Name står der Pluto. Der klikker jeg så på More og indtaster primært DNS-suffix, og det er testdom.dk. Tryk OK, og jeg vælger, at serveren her skal være medlem af domænet testdom.dk. Tryk OK, og så skal jeg lige angive et brugernavn og adgangskode på en bruger, der har rettigheder til at tilmelde denne server til domænet. Så det gør jeg lige, og vil om et øjeblik blive budt velkommen til domænet. Efterfølgende skal jeg så have genstartet min kommende terminalserver her. Så det gør jeg lige. Imens kan vi jo smutte over på vores domain controller, og den hedder jo Saturn. Og her vil jeg gå ind i Active Directory Users and Computers. Og her vil jeg oprette en ny organisatorisk enhed. Med navnet terminalserver. Kunne vi godt lige tage et ord. Og her vil jeg flytte min kommende terminalserver over, nemlig den med navnet Pluto, og den er jo pt. inde i computers. Så den trækker jeg lige ned i den organisatoriske enhed terminalserver. Og det giver måske ikke lige så meget mening lige nu, at jeg gør det, men i kommende videoer vil jeg vise ideen bag at oprette en organisatorisk enhed til terminalserveren og flytte terminalserveren over i denne organisatoriske enhed. Men jeg kan da røbe så meget, at det har noget at gøre med, at vi kan definere gruppepolitikker, der så kun gælder for vores terminalserver. Men mere om det i kommende videoer i denne serie. Denne her video koncentrerer sig udelukkende om den grundlæggende installation af Windows 2003 terminalserver og Windows 2003 Terminal Server Licensing. Men jeg tror, min kommende terminalserver er ved at være genstartet, så jeg logger adder på. Og nu kan jeg jo egentlig godt logge på domænet. Nu har jeg jo tilmeldt den domænet. Og jeg klikker på Start, Indstillinger, Kontrolpanel. Og går ind i Add Remove Programs. Og vælger Add Remove Windows Components. Og nu tror man selvfølgelig umiddelbart, at nu skal jeg i gang med at installere terminal server. Men skal jeg faktisk ikke. Jeg skal ind og fjerne et program, som standard bliver installeret på, når man installerer Windows 2003 server. Og det er Microsoft Internet Explorer Enhanced Security Configuration, som er
en sikring af Internet Explorer, men denne sikring er ikke så hensigtsmæssigt, når eleverne og lærerne sidenhen skal logge på den her kommende terminalserver, og jo selvfølgelig også skal benytte Internet Explorer. Internet Explorer Enhanced Security Configuration lukker nemlig fuldstændig af for Internet Explorer, så man nærmest kun kan komme ind på Windows Update. Og det duer jo ikke. Så derfor afinstallerer jeg Internet Explorer Enhanced Security Configuration. Hvis jeg glemmer det, vil jeg blive gjort opmærksom på det i forbindelse med installationen af terminalserver her. Så lad os nu sige, at jeg vælger ikke at afinstallere det først. Så går ned og vælger terminal server. Så får jeg at vide Internet Explorer Enhanced Security Configuration vil i den grad skabe restriktioner for de brugere, der skal benytte terminalserveren. Bla bla bla. Så derfor start med at afinstallere Internet Explorer Enhanced Security Configuration, inden I går i gang med at installere terminalserver. Jeg trykker på næste, og så installeres Internet Explorer Enhanced Security Configuration, og efterfølgende går jeg så ind og installerer Terminal Server tjenesten. Så er Internet Explorer Enhanced Security Configuration afinstalleret. Trykker på Finish og går igen ind og vælger Add Remove Windows Components, og nu går jeg så ned og vælger Windows Terminal Server tjenesten. Og det er altså vigtigt, at man benytter en ren Windows 2003 server, hvis den skal fungere som terminalserver. Altså undlad at installere terminalserver på domænecontrolleren, undlad at installere terminalserver på en server, hvor man allerede har installeret et hav af programmer. Ha' en ren server og installere så terminalserver. En anden ting, det er undlad at installere Terminal Server Licensing på terminalserveren. Terminal Server Licensing er bedre tjent med at være installeret på domænecontrolleren, og det er terminalserveren for den sags skyld også bedre tjent med, rent performancemæssigt. Så installer kun Terminal Server på terminalserveren. Men jeg trykker på næste, og får så lige en lille tekst her fremom, der forklarer mig, at hvis jeg blot har tænkt mig at fjernadministrere min Windows 2003 server her, så er der ikke nogen grund til at gå ind og installere Terminal Server, da der som standard er mulighed for at fjernadministrere serveren. Så der er ingen gyldig grund til at installere Terminal Server. Men nu skal jeg jo ikke kun fjernadministrere den her Windows 2003 server. Jeg har tænkt mig, at min bruger skal logge på den her server fra nogle tynde klienter, så derfor installerer jeg naturligvis Terminal Server og klikker på næste. Og her vælger jeg Full Security. Det er også valgt som standard. Og det har noget med at gøre med, hvad bruger har adgang til. Altså har bruger adgang til registreringsdatabase, kritiske steder i registreringsdatabasen og systemfiler, eller ikke. Og under Full Security, der har de ikke, og Relaxed Security, der har de. Og Relaxed Security, det vælger man først, hvis man har prøvet alt muligt andet for at få et program til at fungere på terminalserveren. Men jeg har, om ikke andet, kunne få de programmer, jeg sådan har skulle benytte på skoler og installere, kunne få til at fungere under Full Security. Undskyld, det har selvfølgelig krævet nogle tilpasninger af sikkerheden på filniveau, men det er altså også bedre at ændre på sikkerhedsindstillingerne der, end at gå ned og vælge Relaxed Security. Nu vel, jeg klikker på næste, og så går installationen af Windows 2003 Terminal Server tjenesten i gang. Og det tager lidt tid, så jeg pauser videoen og vender tilbage, når Terminal Server er inde.
Så er terminal server installeret, og jeg klikker på Finish. Og jeg bliver så bedt om at genstarte serveren. Så det vælger jeg Yes til. Jeg har lige taget et smut over på domain controlleren imens. Som sagt er der ingen grund til at installere terminal server via tilføj fjern programmer, hvis man blot vil fjernadministrere serveren. Der skal man blot ind og aktivere fjernadministration af serveren. Og det er ganske enkelt at aktivere dette. Jeg er gået ind på egenskaberne for My Computer og har klikket på fanden Remote. Og her har jeg noget, der hedder Remote Desktop. Og her kan jeg gå ind og vælge Allow Users. Venter lige med at... Her kan jeg gå ind og vælge Allow Users to connect remotely to this computer. Så kan jeg markere. Og så står der så some local accounts might not have passwords. Accounts used for remote connections must have passwords. Og hvis man bruger den indbyggede firewall, eller benytter en anden firewall løsning, så skal man lige være sikker på, at den port, som remote desktop programmet benytter, eller tjenesten benytter, skal være åben. Remote desktop, som jo er fjernadministration, giver administrator rettigheder til at oprette forbindelse, eller oprette en fjernforbindelse til vores server her. Og det kræver ikke, at vi skal ind og installere terminal server. Det var også det, vi blev gjort opmærksom på, da vi gik i gang med at installere terminal server på den anden server, altså på Pluto. PT er vi jo på vores domain controller Saturn, hvilket også fremgår her. Nu vel, jeg tror Pluto er ved at være genstartet, og nu er den jo faktisk en fuldblods terminal server. Og det fremgår også i og med, at vi får vist hjælpefilen, og den bliver vist første gang man installerer terminal server, eller første gang man logger på efter man har installeret terminal server på ens server. Og her kan man så gå ind og finde information omkring, hvordan man konfigurerer terminalserveren med videre. Men det viser jeg jo i kommende videoer, så der kan I jo følge med. Og hvis I har yderligere spørgsmål med videre, så kan I så også finde hjælp her i hjælpefilen. Som standard er det kun administrator, der kan logge på vores terminalserver. Også selv om vi har været inde og installere terminalservertjenesten. Det er kun administrator, der kan logge på. Og de brugere, der er medlem af Remote Desktop Users. Og det skal være den lokale Remote Desktop Users gruppe. Og den finder man ved at højreklikke på My Computer på terminalserveren og vælge Manage. Her har vi en gruppe, der hedder Local, eller en gruppe. Der har vi et punkt, der hedder Local Users and Groups, og hvis vi udvider den, har vi en mappe her, der hedder Groups. Og her har vi Remote Desktop Users. Og hvis vi prøver at udvide lidt her, så kan vi se, at members in this group are granted the right to log on remotely. Det vil sige, at hvis man er medlem af den her gruppe, så kan man logge på via remote desktop, altså via fjernskrivebrug, via klientprogrammet til terminalserveren. Og det kan administrator også som standard. Som standard er der ikke nogen medlemmer af Remote Desktop Users. Og vi skal selvfølgelig have tilføjet nogle medlemmer. Og i mit tilfælde, nu er jeg lige smuttet op på min domain controller, vil jeg gerne have, at mine ansatte og at mine elever har mulighed for at logge på min terminalserver Pluto.
Så jeg kan så gå ind og klikke på Add her og indtaste de enkelte brugere. Eller, der har vi så Karl Carlsen, eller jeg kan gå ind og tilføje grupper af brugere. Og nu er det jo så heldigt, at jeg har, hvis vi går tilbage til min domænecontroller, oprettet grupper, nogle sikkerhedsgrupper. Jeg har oprettet en elevgruppe og en lærergruppe. Og elevgruppen har Karl Carlsen og Peter Petersen som medlemmer, og lærergruppen har Hanne Hansen og Paul Poulsen som medlemmer. Og hvis man skal have både de ansatte og elever, hvis både eleverne og lærerne skal have mulighed for at logge på terminalserveren, så kan man så gå ind og tilføje elevgruppen og lærergruppen. I mit tilfælde, man kan gå ind og tilføje de enkelte brugere, eller man kan gå ind og tilføje gruppen domain users, da alle brugere som standard er medlem af domain users. Jeg vælger dog at tilføje lærergruppen og elevgruppen. Det kunne jo være på et tidspunkt ikke lige synes det var så smart, at elevgruppen havde mulighed for at logge på terminalserveren. Hvad ved jeg? Men det skal man have gjort, og det skal man altså have gjort på terminalserveren. De skal tilføjes til den lokale gruppe Remote Desktop Users. Og så er der måske nogen, der så lige kommer i tanke om, at vi også her over på vores domain controller har en Remote Desktop User gruppe. Men det har vi ikke, fordi den fungerer som domain controller, og ydermere så er det ikke, hvis det var på en anden server, så er det ikke den samme gruppe. Der er altså forskel. Der er forskel på, om det er en lokal gruppe, eller om det er en global gruppe. Og gruppen Remote Desktop Users her på vores terminalserver er en lokal gruppe. Og den gruppe skal vores brugere være medlem af, for at kunne få lov til at logge på terminalserveren. Så har jeg vist fået udspecificeret det nok. Men nu er eleverne og lærerne medlemmer, så nu vil jeg prøve at logge på. Pluto her. Og jeg har indtastet Plutos IP-adresse. Og jeg vil ikke forklare lige så meget endnu, lige hvad det nu lige var for et klientprogram, vi startede op der. Men det var altså et klientprogram til fjernskrivebord. Det er ikke lige sikkert, at alle kender det. Men jeg vender tilbage til det. Men nu vil jeg så prøve at logge på Pluto, som jo er min terminalserver, med Karl Carlsen. Og som I kan se, så fungerer det jo fremragende. Man kan jo ikke umiddelbart se, at man er logget på over netværket. Det fungerer jo helt normalt, og der er lyd og det hele. Som standard er der ikke lyd på Windows 2003 terminalserver. Nu kan jeg lige prøve at logge Karl Carlsen af her. Som standard er der ikke lyd. Det skal man sætte ind og aktivere, og det har jeg gjort her på min terminalserver. Nærmere bestemt har jeg gjort det inde i Start Programs, Administrative Tools, Terminal Services Configuration. Der har jeg så RDP-TCP, og her har jeg valgt Properties, og under Client Settings fjernet markeringen i Audio Mapping. Og det virker måske lidt bagvendt, men hvis man læser heroppe, så står der Disable the following. Og som standard er Audio Mapping disabled, altså det er deaktiveret. Lyden sendes ikke videre til klienten.
Men den her har jeg været inde og fjerne, sådan så klienterne får lyden fra terminalserveren. Altså de lydhændelser, der nu sker på terminalserveren, sendes videre til klienten. Som vi jo lige netop så, da jeg prøvede på at logge på med Carl Carlsen fra en klient. Så sådan får man altså lyd. Klientprogrammet, som jeg startede op for et øjeblik siden, finder vi under, om ikke andet finder vi det på Windows 2003 server, under Start Programs, Accessories, Communications, Remote Desktop Connection. Og på Windows XP Professional hedder det fjernskrivebord. Og i kommende videoer vil jeg gå meget mere i detalje med Remote Desktop Connection programmet, og hvordan vi kan gå ind og definere forskellige indstillinger her under de forskellige faner. Men det vender jeg tilbage til. Men nu her vil jeg som fungerende terminalserver, og jeg vil så i kommende videoer vise, hvordan vi installerer programmer på vores terminalserver med videre. Men nu handler den her video jo kun om den grundlæggende installation af terminalserver programmet. Så derfor vil jeg vente med de punkter, da videoen ellers bliver alt for lang. Og vi er jo heller ikke færdige nu. Det næste vi skal have gjort, det er, at vi skal have installeret Terminal Services Licensing. Og det skal installeres på vores domain controller. Så jeg er lige smuttet over på domain controlleren. Og det er igen et spørgsmål om at gå ind i Start, Indstilling, Kontrolpanel og vælge Tilføje fjern programmer. Og så vælge Tilføje fjern Windows komponenter. Og her skal jeg så ned og have fundet Terminal Server Licensing. Og klikket på næste et par gange og på Finish. Her skal jeg så vælge hvem licensserveren skal være tilgængelig for, om det skal være hele min enterprise, eller kun et domæne, eller en arbejdsgruppe. Og nu vælger jeg hele enterprisen. Det er også valgt som standard. Jeg klikker på næste, og så går installationen i gang. Jeg pauser lige videoen og vender tilbage, når Terminal Server Licensing er installeret på min domain controller. Så er Terminal Server Licensing installeret. Jeg kan tilgå Terminal Server Licensing via Administrative Tools på min domain controller, og så vælge Terminal Server Licensing. Og her har jeg så min Terminal Server Licensing server, og det er så Saturn, som er min domain controller. Og den sørger så for at give de klienter, der logger på min terminalserver Pluto, licenser. Så det vil sige, hvis der er en klientcomputer, der prøver på at logge på terminalserveren Pluto, så vil terminalserveren Pluto gå over og bede vores Terminal Server Licensing server Saturn om en licens til den klient, hvis klienten ikke i forvejen har en licens. Og den licens er en såkaldt kald-licens, en Terminal Server kald-licens. Og disse licenser kan skoler købe forholdsvis billigt. Jeg tror, det koster omkring 60 kroner for sådan en kald-licens. Så det er jo ikke alverden, man skal af med på den konto. Det første, man skal have gjort, eller må heldig gøre opmærksom på nogle ting. Nu har jeg jo prøvet at logge på med en klient, og det kunne jeg uden problemer, selvom jeg ikke havde Terminal Server Licensing installeret endnu. Og det er fordi, at man fra Microsofts side har sagt, at det er nok ikke lige alle, der får købt de der kald lige med det samme, og lige får, de skal også lige have tilsendt licensbevisen med videre. Så derfor har man noget, der hedder en grace period, og det vil sige, at man har en periode på 120 dage,
hvor man sådan set kan køre uden kald-licenser. Det vil sige, at vores klienter de får nogle midlertidige licenser, og de midlertidige licenser gælder i 120 dage. Og når de 120 dage er gået, så vil, hvis klienten så igen prøver at logge på, så vil vores terminalserver kontakte vores licensserver, Saturn her, og se, den her licens er udløbet, vi må give ham en ny kald-licens. Og de kald-licenser skal så gerne figurere her. Og det er så nogle, man installerer. Eller installere, det er måske så meget sagt, det er nogle, man går ind og man højreklikker på ens licensserver og vælger Install Licenses. Skal så lige igennem nogle trin, hvor man skal indtaste nogle praktiske oplysninger, og så skal man indtaste, hvor mange licenser man har købt, og så vil de så figurere her. Så fordi at jeg går ind og installerer 40 licenser, så betyder det ikke, at jeg har købt 40 licenser som sådan. Jeg får ikke en regning fra Microsoft. Jeg skal så selv have haft kontakt til en forhandler af Microsoft kald-licenser og have købt for eksempel 40 kald-licenser til Windows 2003 Terminal Server. Efterfølgende vil jeg få tilsendt licensbevis fra Microsoft. Så hvis der figurerer 40 kald-licenser her, skal jeg have et licensbevis på de 40 kald-licenser. Jeg kan desværre ikke vise, hvordan vi installerer licenser, da det kræver, at jeg skal indtaste nogle oplysninger, jeg ikke har. Jeg kan dog vise, hvordan jeg aktiverer licensserveren. Og det gør jeg ved at højreklikke på Saturn her, som jo er min domain controller, og som også fungerer som Terminal Server Licensing Server, og vælge Activate Server. Og her skal jeg klikke på næste, og her skal jeg så vælge, hvordan jeg ønsker at kontakte Microsoft Clearinghouse, som er dem, der sørger for, eller som administrerer de der Client Access Licenses, altså vores kald-licenser. Jeg trykker på næste. Og hvis man nu har problemer her med, at der ikke får oprettes forbindelse via internettet, så kan man bare gå ned og vælge telefon i stedet for. Så kan man klare det over telefonen og få aktiveret serveren. Men nu kan jeg jo godt få forbindelse. Her skal jeg så udfylde navn og firmanavn, og jeg skal vælge land. Og trykke på næste. Og her kan jeg så indtaste yderligere oplysninger, e-mailadresse, firmaets adresse, og by og så videre. Men vi kan se heroppe, at det er optional information. Så det er ikke noget, der er nødvendigt at udfylde på denne side. Og jeg trykker på næste igen. Og så er min terminal server licensing server aktiveret. Og her kan vi se, Start Terminal Server Client Licensing Wizard Now er markeret hernede. Nu prøver jeg lige at fjerne den og trykke på Finish. Og vi kan se, at nu er der ikke længere en rød markering. Nu er der sådan en lille grønt ikon, hvilket indikerer, at nu er den aktiveret. Og den er nu klar. Og vi kan nu installere licenser. Men som sagt kan jeg ikke vise, hvordan vi installerer licenser. Jeg kan godt vise en lille del af det. Hvordan jeg installerer de der kald-licenser. Først bliver jeg budt velkommen, trykker på næste. Og her kan jeg så vælge, hvad er det for nogle licenser jeg har købt. Jeg har købt kald-licenser, men har jeg købt dem gennem en open license? Har jeg købt dem i forbindelse med en school agreement aftale? Har jeg en campus agreement aftale? Eller hvad har jeg? Det kan også være, at jeg bare har købt en retail pakke, for eksempel 10 terminal server kald-licenser. Så vælger jeg License Pack Retail Purchase og trykker på næste. Og her skal jeg så indtaste nogle licenskoder, som følger med denne licenspakke, jeg har købt hos en forhandler af Windows 2003 Terminal Server kald-licenser. Men det har jeg jo ikke. Mange skoler har for eksempel school agreement aftaler, eller har købt licenserne via open license eller lignende. Og i det tilfælde skal de indtaste deres agreement number, og så efterfølgende
Og nu kan jeg altså ikke bare indtaste noget her. Eller det kan jeg godt, men så vil installationen ikke lykkes. Og her skal jeg så vælge, hvilket produkt det drejer sig om. Og her vælger jeg så Windows 2003 Server. Og her kan jeg så vælge produkttype. Er det terminal server per device kald jeg har købt, eller er det terminal server per user kald jeg har købt. Og næsten alle skoler har sandsynligvis købt terminal server per device client access license. Det vil sige, licensen er på computerniveau. En licens per computer, da der typisk er flere brugere end der er computer, hvorfor det ikke vil kunne betale sig at købe terminal server per user client access license. Det vil kun være hensigtsmæssigt, hvis man for eksempel har 100 computer og 5 brugere. Fordi så er det jo fornuftigt at vælge den her, da man så kun skal købe 5 licenser. Det vil ikke være fornuftigt at vælge terminal server per device client access license, hvis man er 5 brugere og 100 computere. Men det er jo sjældent tilfældet i skolerne. Så der er nok fornuftigt at vælge terminal server per device client access license. Og her skal man så indtaste det antal, man har købt, og trykke på næste. Og nu får jeg selvfølgelig en fejl, fordi jeg ikke har indtastet den rigtige school agreement. Det rigtige school agreement nummer. Men det var bare ligesom en demonstration. Men hvis jeg har indtastet det rigtige, så vil det så fungere, og jeg vil kunne trykke på finish, og de 40 licenser vil så figurere her, og vil efterhånden blive delt ud til de forskellige computere i mit netværk, som logger på min terminalserver Pluto. Men det var vist alt for nu. Nu har jeg været lidt rundt om den grundlæggende installation af Windows 2003 Terminal Server, og hvordan vi installerer Windows 2003 Terminal Server Licensing. I næste del vil jeg gå videre. Vi vil kigge lidt nærmere på det klientprogram, man benytter på Windows 95, 98, Windows 2000 og XP-klienterne til at oprette forbindelse til terminalserveren. Ydermere vil jeg komme ind på, hvordan vi sikrer vores terminalserver, hvordan vi installerer programmer på terminalserveren, og i den forbindelse vil det være programmer, der typisk bliver anvendt i undervisningssektoren, jeg vil beskæftige mig med. Og så vil vi kigge lidt på sikringen af de tynde klienter med videre. Jeg vil også komme med lidt tips og trick omkring, hvordan man kan tune terminalserveren, så den performer endnu bedre, end den gør som standard. Men den performer fantastisk godt, også som standard. Men det var alt for nu. Vi ses i anden del, hvor jeg vil kigge lidt nærmere på installationen af undervisningsprogrammer på terminalserveren. Tak for nu.